Visst är det här, det är cold. Det var en dejlig sommar. Godt at se jer. Som I kan se, så står jeg foran Dome of Vision her i Aarhus. Jeg spiller den 7. oktober. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Der er mødepligt. Og der er ikke noget at rafle om. Så bare gå ind og køb de billetter der, så vi kan lave en ordentlig fest. Vi ses.